Så er jeg kommet en tur til Mariager Fjord. Det er der ved at være noget tid siden jeg har været her. Hold da fast, jeg godt kunne tænke mig lige at rende ind i en flok fjord. Nu må jeg se, om det kan lade sig gøre. Og jeg satte en lille ophængerflue, en reje på også. Jeg er ikke helt vild med at fiske med ophængerflue. Men der er tit, at de vil have de små ting heroppe i fjorden. Så det prøver jeg lige. For det første synes jeg, at det er noget værre lort at fiske med. For det andet så... Der står sgu også en fisk hernede. Så den der ophængerflue, den formindsker lidt ens kastelængde. Starter lige med et loop her på linen. Ja, så lækkert. Og jeg tror lige, jeg prøver at kaste ud til det i stedet for. Men ellers så er fjorden jo fuldstændig tapasseret i åleruser. Det er meget svært at holde loven. Fordi at der skal du jo være 75 meter fra et fiskeredskab. Og hernede står 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ruser her. Forholdsvis kort stræk. Det er mange ruser, når man nu tænker på, at ålen er truet. Men det er nok et emne, vi skal lade ligge. Der har jeg sat sådan et OGP-blink på. Jeg mener, det er et sømmet. Og en reje. Flue med nogle fluorescerende røde øjne. Jamen, what not to like? Ellers vil jeg da sige, jeg ved ikke, hvor meget sådan en høj sol spiller ind. Det er så lige jo fandme godt vejr i dag. Men ellers så synes jeg da, det er godt med, at vinden er ind på her. Hold nu kæft, hvor gav jeg godt at have et hug af den. Du ved, sådan en rigtig fed fjordøje. Men det kan være utrolig svære, og der kan være utrolig mange små. Jeg har fisket i 20 minutter nu. Ingen følger, ingen hug. Forholdene er kanon, synes jeg. Fordi der kommer sådan nogle skyer foran solen ind imellem. Men jeg har bestemt mig for her i dag, at jeg vil bare holde tempo i benene og prøve at komme over så meget vand som muligt, indtil jeg begynder at blive træt. Men fordi fisken trækker rundt, og det er lige med at finde, hvor de er. Så det er kun, hvis jeg ser noget, eller har hug, eller et eller andet, at jeg bliver i et område. Fordi ellers så vil jeg prøve at komme over nogle flere, over flere pladser i dag, end måske end over normalt. Jeg må jo tilstå, at Mariager Fjord, det har altid været sådan lidt en tjørn i øjet på mig. Jeg har dæmme haft svært ved at få fisk. Selvfølgelig har jeg fanget de der obligatoriske undermålere. Og jeg har en enkelt gang været så heldig at fange en på 60 og 62. For lang tid siden. Men der er bare nogle gange, så synes jeg bare, man går bare derudad. Som for eksempel nu, hvor solen går for skyerne, og der kommer sol frem og tilbage. Og lige smule højvandet og vind på. Det sker ikke ski. Ja, men du skal gå ned i blinkstørrelse. Nu kører jeg en 14 gram. Jeg kan gå ned i en 10 gram. Så har jeg vist ikke mindre. Bombarder, det er bare ikke mig. Men det er super effektivt at bombarder orm. Det
fucking effektiv. Det kan da godt være, at man skal prøve det der over, men da... Who knows? Der var sgu en lille en. Den tog fluen. Ja, ja, men så er vi der i gang. Kom herhen, Marker. Det var godt nok en smolt. En lille smolt. Nå, jeg må jo gå den lange vej tilbage til bilen. Jeg fik en lille smolt. Det var det. Men der er ikke andet at klø på, og så prøve den næste plads. Så er jeg kommet til den nye plads. Her er en masse ålegræs, kan jeg se. Man kan holde den fri af det. Det er en plads, jeg giver til 30 til 45 minutter. Og så er det det. Så kan jeg da vist ikke finde fange mindre øjet. Hold nu kæft, Per, hvor er det rent. Nå, undskyld. En fisk er en fisk. Men man må sige, det var fedt nok, den faldt af selv. Så en lille øje, og så en blink der. Og den tog det fandme hårdt. Der var sulten. Kom så her. Altså, jeg står jo her og tænker, jeg er sådan en lille indervi. Og vinden går lige ind på, at det skulle skylle noget føde emner herind. Kræft, det må ikke passe. Men der var også en lille bitte smolt. Hold kæft, der var lille. Det er bare ikke godt nok. Det er ikke godt nok. Endnu en lille fisk. Hvor med den er. Det var da utroligt. Så små de er. Det var helt ude i enden af kastet. En mere. Også en pisling. Den tog fluen. Kæft, de er nok små. Jeg prøver lige at se, hvor flot den er. Alle de pletter. Men det er sådan set tegn nok på, hvis man kan finde fisken, så er det da godt hug. Der var først et hug, og så fik jeg én fisk, og så kastede jeg én gang med, så får jeg én fisk mere. Og så er det skræmt, at der ikke er noget størrelse på. Det var så plads nummer to. Fangede tre mikroskopiske ørreder. Tja, det er jo bedre end ingenting, men det er bare ikke godt nok. Jeg må prøve plads nummer tre. Så fik jeg sgu lige guffet et stjerneskud fra brusen inde i Mariager. Så nu er jeg godt tanket op. Nu prøver jeg plads nummer 3 her. Jeg har sgu været her mange gange. Jeg har da fanget fisk her, men jeg tror aldrig rigtigt, jeg har fået nogen med noget størrelse på. Jeg ved over, om jeg skal have en anden farve blink på. Jeg er jo tro, hvad traditionen tror jeg ikke en at skifte 10 gange på en tur. Men det er jo ikke sådan, at der har rendt nogen bagefter og ikke vil tage den. Så kunne man jo altid prøve noget andet. Jeg tænkte på at se lidt, sådan lidt naturfarve, altså lidt brunlig blink på. Det her, det er grønt. Der er sgu et fløj der, og det flytter sig ikke. Det viger, om der er en fisk på. Næh, snøren går lige ned her. Jeg prøver lige at se, hvad der sker her. Der sker ikke ret meget.
corona der. Fan. Au, der var krogen. Der sejlede rundt et stykke tid der. Og en masse snøre her. Så skal jeg lige have hævet op det her. Der er sgu en, der har fisket. En, der har fisket med et fløje og en enkelt krog. Han har sikkert fisket enten med en reje eller en orm. Så er det sprungen for ham. Så har jeg det her nu. Og med et lille lomme. Så. Så er den fikset. Jeg ved godt, det er ikke bare lige at fange noget med noget størrelse på. Men når jeg nu går her og kigger. God sidevind. Normal vandstand. Let grumset vand. Og for fanden er der så ikke noget, der hugger. Det kan jeg ikke helt forstå. Ej, jeg prøver fandme lige at skifte blink. Ej, der var hug. Satans. Hold kæft, mand. Lige når jeg siger, at jeg vil skifte blink. Det er fandme for griner. Og jeg satte et gammelt jægerblink på. Sådan en brunlig farve med sølv bagside. Fordi at der er en god sidevind her, så kan jeg lave nogle mega fede spinstop med det der jægerblink. Så må vi se. Det er det, der skal til. En lille en igen. Det er godt nok børnehaven, jeg har fat i i dag. Så er der endnu en lille fisk. Fisk nummer 6. Men måske alligevel dagens største. Det må jeg sige, det er nok. Lige før, selvom den er pisse lille. Så kan vi så hoppe af. Tre pladser er nu besøgt. Klokken er 15. Jeg har fanget 6 mikrofisk. Men jeg fortsætter. Jeg prøver en ny plads. Det bliver nok helt om på nordsiden af fjorden. Så der er lidt køretid, men jeg giver ikke op. Nu er jeg kommet til plads nummer 4. For mig en helt ukendt sted. Og helt ny plads. Men nu har jeg jo fået vind i ryggen og kommet lidt i læ. Så jeg skulle lidt stram over det her. Jeg skulle nok have blæst over i vindsiden. Man kan altid være bagklog, men det var nu mere fordi jeg gerne ville over at se den her nye plads. Bunden, den bliver lidt bedre herhen af. Jeg går selvfølgelig og tænker lidt over, at det er næsten sommer nu. Jeg har allerede mærket, at det begynder at brænde lidt i panden. Så det er et spørgsmål om, man kan lokke dem til noget. Endnu en pisling. Men jeg må sige, man kan ikke vide, hvad størrelse det er, når de hugger, fordi de hugger fandme hårdt. Og så inhalerer de bare krogen. Fuldstændig. Alle tre. Må jeg have her. Klokken er 17.15. Og jeg har været i gang siden 9.30. Der er blevet lidt for godt vejr nu. Men der er der godt nok lidt vind nu. Men det var lige meget. Der er fyraften. Resultatet i dag, 7 små ørreder. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal lige sige om det, fordi at
det er jo da fantastisk, der er nogle ørred, og at der også er nogle bide. Jeg har også haft flere hug. Men det er virkelig nogle små fisk, som er helt små. Så det er der jo ikke så meget ved. Men jeg har gjort et hærdigt forsøg, synes jeg selv, så nu vil jeg endnu en gang køre mod Aarhus. Tak for i dag.